Ej, det tror jeg ikke, jeg kan. Nej, det kan du godt. Hold da kæft, mine øvelser, de er sgu da mere specielt. Prøv lige at se, hvor stiv han er. Jamen for helvede. For satan. Hvad er min? Hvad kan du så? Kan du også på et ben, Michael? Kan du bedben? Kan du på hovedet? Hvad var det på knæene? Men for helvede. Kan jeg virkelig til vise dem det? Ja, gør det, gør det. Jeg er jo tynd og kan ingenting. Han er bare pølse. Det er kraftigt med Dupont, det der. Jeg har så set trick på ryggen, så. Du er til at fuck skal jeg mærke for ham. Ej, vi skal ikke kun være. Nej, det skal vi ikke. Jeg har lavet tricket på røven. Det kan du også godt. Hans trick Det er er lige på det er trampolinen. farligt, og I har drukket. Træk det er at holde balancen, når han lander på græsset. Ja, kom så, Møller. Op igen. Kom. Ja. Det er jo ikke, Michael, det er jo ikke så gammel. Møller, du skal bare tænke... Nej, det har ikke noget med det der godt lige nu. Der er det mere Jeg specielt. tænker på bukserne for satan. De ryger ned, jo. Men er du klar? Det er sjovt. Lad os nu få det der. Alle kritiserer mit trick på røven, men der er ikke nogen, der går det efter. Kom nu, Møller. Det kan jeg godt gøre. Du er både tynd og alt muligt. Du er både tynd og alt muligt. Du er både tynd og alt Du er både tynd og alt muligt. Helt nok kæft, du er tynd og alt muligt. Skal man filme det, så brug det munden. Jeg har jo også sådan en hjemme i haven. Den skal stå her og klar til at redde ham. Jeg skal ikke redde nogen som helst. Hvis det er det max, så går du om og spiller petanque. Er det det, du kan? Kan du mere? Ja. Nå. Ej, det ved jeg ikke. Kom nu da.